Skyerne flængede sig blæsten, og den røde solnedgang stribede himlen mod vest. Da Bilbo så det pludselig skær i halvmørket, kiggede han sig omkring og udstødte et højt råb. Han havde set et syn, der fik hans hjerte til at hoppe. Mørke skikkelser, små men majestatiske mod dens fjerne skær. Ørnene! Ørnene! Råbte han. Ørnene kommer! Bilbos øjne tog sjældent fejl. Ørnene var virkelig på vej med vinden, række efter række, i en hær, der var så stor, at den måtte være samlet fra alle Nordens ørnereder. Ørnene! Ørnene! Råbte Bilbo, mens han dansede og viftede med armene. Men i samme øjeblik slyngede sin sten ned oppefra. Den ramte hans hjelm hårdt. Han faldt med et brag og tabte bevidstheden. Pludselig lagde han mærke til en mand, der kom klatrende op imod ham. Halløj! Råbte han med skælvende stemme. Halløj! Hvad nyt? Hvad er det for en stemme, der taler blandt klipperne, sagde manden. Han standsede og så sig omkring ikke langt fra det sted, hvor Bilbo sad. Vi bliver nødt til at indrømme, at Bilbo, inden han fik stien i hovedet, havde taget ringen på for at være usynlig under kampen. Nu kom Bilbo i tanke om ringen. Og for søren, sagde han, der er nu visse bagdele ved denne her usynlighed. Det er mig, Bilbo Sækker, Thorins følgesvend, råbte han og tog hurtigt ringen af. Åh, det var godt, jeg fandt dig, sagde manden og kom nærmere. Du er savnet, og vi har let længe efter dig. Du ville være kommet på listen over de døde, og den er lang, hvis troldmanden Gandalf ikke havde sagt, at man sidst havde hørt din stemme her. Jeg er blevet sendt ud for at lede en sidste gang. Er du meget hårdt såret? Nå, jeg har vist fået et ordentligt slag i hovedet. Jeg havde nu hjelm på, og min hovedskal er solid, men jeg føler mig utilpas, og benene føles som strå. Jeg skal bære dig ned i lejren i dalen, sagde manden, og løftede ham med lethed. Det varede ikke længe, før Bilbo blev anbragt foran et telt i dalen, og der stod Gandalf med armen i bind. Selv troldmanden var ikke sluppet uden sår, og få i hæren var uskadet. Da Gandalf så Bilbo, blev han henrykt. Sækker, udbrød han, nu har jeg aldrig. Du er i live trods alt. Hvor er jeg dog glad. Jeg var begyndt at spekulere på, om selv dit held skulle kunne svigte dig. Kom her, sagde han mere alvorligt. Her er en, der gerne vil tale med dig. Han førte hobbitten ind i teltet. Hild dig, Thorin, sagde han, da han kom ind. Jeg har ham med. Og der lå Thorin i skjold. Han havde fået mange sår, og på gulvet lå hans flængede brynje og hans økse, der havde fået mange hak. Han så op på Bilbo, da han kom ind. Farvel, gode tyv, sagde han. Jeg drager nu bort til de sale, hvor jeg ved mine fædres side vil vente på, at verden skal forny sig. Da jeg nu efterlader alt mit guld og sølv og drager til et sted, hvor det ikke er meget værd, vil jeg skilles fra dig i venskab, og jeg vil tage det, jeg sagde og gjorde ved porten i mig igen. Bedrøvet lagde Bilbo sig på det ene knæ. Farvel, konge under bjerget, sagde han. Det er et bittert eventyr, der må ende på den måde, og ikke et bjerg af guld vil kunne opveje tabet, men jeg er glad for, at jeg har været med til dine farefulde eventyr. Det har været mere, end nogen sikker fortjener. Nej, sagde Thorin, der er mere godt i dig, end du selv ved af. Du, barn, er det venlige vesten, mod og visdom i tilpasblanding. Hvis flere af os værdsatte mad, glæde og sang højere end sammenskrabet guld, ville denne verden være gladere. Men om den er trist eller glad,
så må jeg dog forlade den nu. Farvel. Så vendte Bilbo sig bort, og han gik hen og satte sig for sig selv, indhyllet i et tæppe. Og hvad enten I tror det eller ej, så græd han. Alt det, der var sket efter, at Bilbo var besvimet, hørte han om senere. Ørnene havde længe haft mistanke om, at bjergtrollene var ved at opruste. Bevægelserne i bjergene kunne ikke holdes helt skjult for deres vaksomme blik. De var i sidste øjeblik kommet flyvende, og det var dem, som kastede bjergtrollene ned fra bjergskråninger, slyngede dem ned i afgrunde, eller drev dem skrigende og forvirrede ned blandt deres fjender. Men selv sammen med ørnene var vores venner stadig i mindretal. Men i yderste øjeblik var selve Bjørn dukket op, alene og i bjørneskikkelse. Hans brølen lød som trommer og gevær, og han kastede ulve og bjergtrolde bort fra sin sti, som var de strå og fjer. Der blev bjergtrollene grebet af skræk, og de flygtede i alle retninger. Sangene fortæller, at 3/4 af bjergtrollekrigerne fra nord omkom den dag, og der herskede fred i bjergene i mange, mange år. De begravede Thorin langt nede under bjerget, og Bart lagde kongesten på hans bryst. Måtte den ligge der, til bjerget falder, sagde han. Måtte den bringe lykke til alle de af hans folk, der herefter slår sig ned her. Dejns søn blev konge under bjerget, og med tiden samledes mange andre dværge om hans trone i de gamle sale. Fili og Kili var faldet, men de andre blev sammen med Dejn, for han fordelte skatten på en god måde. En 1/14 af alt guldet smedet og usmedet skal gives til Bart. For Dejn sagde, vi vil respektere den dødes løfter, og nu har han jo selv kongestenen i forvaring. Selv en 1/14 var en umådelig skat, større end mange dødelige kongers. Af den skat lod Bart sende en del guld til søbyens fyrste, og han belønnede dem, der var fuld med ham, og sine venner rigeligt. Elverkongen fik Girions smaragder, og Dejn sagde til Bilbo, denne skat er lige så meget din, som den er min, men den gamle aftale kan desværre ikke stå ved magt. Der er så mange, der har krav at stille, fordi de har været med til at vinde og forsvare den. Det gør ikke noget, sagde Bilbo. Det er egentlig en lettelse for mig. Hvordan i alverden skulle jeg kunne have fået hele den skat hjem, uden at blive udsat for krig og mord på hele hjemvejen? Den befinder sig sikkert bedre i dine hænder. Det endte med, at han nøjedes med 2 små kister, den ene fyldt med sølv og den anden med guld, så meget som en stærk pony kunne bære. Mere kan jeg ikke klare, sagde han. Til sidst kom så det tidspunkt, hvor han skulle tage afsked med sine venner. Farvel, Balin, sagde han. Farvel, Dvalin. Og farvel, Dori, Nori, Ori, Øjn, Gløgn, Bifur, Bofur og Bombur. Måtte jeres skæg aldrig blive tynde. Han vendte sig mod bjerget og tilføjede, farvel, Thorin Egeskjold og Fili og Kili. Måtte jeres minde aldrig falme. Så bukkede dværgene dybt uden for deres port, men ordene satte sig fast i halsen på dem. Farvel, held og lykke, hvorhen du end går, sagde Balin til sidst. Hvis du nogensinde besøger os igen, når vores sal igen er gjort smukke, så skal det blive en virkelig strålende fest. Hvis jeres vej nogensinde fører forbi mit hjem, sagde Bilbo, må I endelig ringe på. Teen serveres 4:00. Så vendte han sig og gik.